Mit navn er Katja Christensen, og jeg stiller op til Power Fitness 2015. Og det gør jeg egentlig, fordi jeg godt kunne tænke mig nye udfordringer. Og så tog jeg et klip med sidste års konkurrence og tænkte, det er sgu det, jeg skal. Mit navn er Karina, og jeg stiller op i Natural Power Fitness her den 13. juni i klassen Natural Fitness. Jeg valgte at stille op i fitnessklassen, fordi jeg har mulighed for at lave fri rutine. Jeg tror, grunden til, at fri rutine den tænder mig lidt, det er, fordi så har jeg muligheden for at udnytte min passion for musik. Og det at have muligheden for at virkelig finde et nummer, som jeg kan leve mig ind i, det er simpelthen, det er så fedt. Tidligere har jeg deltaget i Nordic Race i 2014 i sprint, hvor jeg blev nummer 1. Og der blev jeg lidt flit af det her med konkurrence og prøvede at stille op til Reborn Raw, Vol. 1 hedder det, hvor jeg så også vandt. Og jeg fik derefter blod på tanden til at stille op i noget mere. Det her med, at det er naturligt, det er også super vigtigt for mig, fordi at tage noget hjælpemidler og steroider, det er simpelthen det er for lidt. Det her med at bygge din muskelmasse op på en naturlig måde og blive mega stærk naturligt, det tager utrolig lang tid. Det er ikke noget, enhver lige kan gå ud og gøre. Jeg synes, det er rigtig fint med et naturligt forbund, fordi så har man muligheden for at konkurrere på lige vilkår, og så handler det ikke om, hvem der er bedst til at dope sig. Jeg synes, folk de skal bakke op omkring den her konkurrence og købe en billet og komme og se showet, fordi sidste år der var det et rigtig, rigtig godt show. Og jeg synes, det er virkelig noget, der er værd at kæmpe for. I min træning der bruger jeg også meget tid på CrossFit, som jeg elsker og synes er mega sjovt. Jeg håber da også, at min crossfit-vinder kommer og ser mig, selvom det måske er lidt anderledes i forhold til, hvad vi plejer at lave. Og håber også, at vi kan lave et mega fedt show. Det er jo det, vi er her for.